Demokrati er deltagelse. Men det er også, at vi diskuterer, debatterer og tænker sammen. Udvikler politik sammen. Demokrati er værd at værne om, værd at forsvare. Den bedste er en hel masse mere eller mindre umulige styreformer. Demokrati er samtale. Det er, at uanset hvor uenige vi er, så mødes vi på god ordentlig vis og taler sammen. Det er absolut den mindst ringe styreform, vi kan opfinde. Demokratiet skal simpelthen genopfindes for hver eneste generation. Demokrati er et oplyst samfund med en oplyst befolkning. Det betyder, at vi skal have åbenhed og adgang til at se magthaverne efter i kortene. Demokrati, folkestyre, medindflydelse. Er alt for vigtigt til at overlade til politikere alene. Jeg tror faktisk, at det er sådan, det er.